Tá ligado? Ja, vi skal så i dag øve os på at gå på kompaskurs. Og den måde vi gør det på, det er at vi først tager en pejling over til keglen, der står der. Og når I er sikre på, at I har den rigtige pejling, så blænder vi jer af enten med hue eller halstørklæde, så I sådan set bare kun kan kigge lige ned på kompasset. Og så går I over i retning keglen. Det I skal gøre nu her, når det er, I tager kursen over til keglen, det er, at I skal have en pejling på den. Og så skal I regne med, hvor cirka, finde ud af cirka, hvor langt der er derover også. For det er også vigtigt. Og så må I kalkulere med, hvor mange skridt I så skal gå for at gå den distance, som der vil være over til keglen. Prøv at starte med at tage kompaskursen derover til. Og I har begge to kompaskursen, så anslår I sådan cirka, hvor langt I regner med, der er over til keglen. Og så prøver I at regne ud cirka, hvor lange skridt I skal tage. Bare tænk over det. Hvis I skal tage et skridt på cirka en meter, og der måske er, hvad skal vi sige, 30 meter over, hvor mange skridt I så skal tage. Godt. Er I klar begge to til, at vi går i gang? Så blænder jeg af, så I kun kan kigge lige ned på kompasset. Og når det er, at I begge stole står stille derude, så skal jeg nok sige til. Så er det ligesom tegn til mig på, at I er færdige. Værsgo at sætte i værk.